tror, jeg har en vis indre stædighed, der gør, at hvis omgivelserne indikerer, at det her det ikke kan lade sig gøre, så føler jeg mig stærkt motiveret til at ikke bare overbevise dem om det, men også mig selv om, at der er faktisk nogle gange en vej igennem. På Lima, der er vi drevet af en nysgerrighed på at forstå helt grundlæggende, hvordan lys vekselvirker med de mindste bestanddele, vi har. Vi har en ønske og forventning om, at der kommer en masse nye optiske fænomener, som ikke kun rykker ved vores forståelse af de her systemer, men selvfølgelig også er med til at være grundlagsskabende for nye teknologier. Ja, man kan sige, at en af de unikke muligheder, man jo har med Grundforskningscenter, det er, at man jo også har fået lov til at virkelig fordybe sig i nogle emner, og også forfølge nogle af de ting, som normalt, man kan sige, er lidt sværere at argumentere for. Hvorfor er det lige vigtigt at gøre? Man ser lidt ind i det ukendte område, og det er vi selvfølgelig, det er sådan nogle, som også er utrolig motiveret af. Vi synes, det er spændende, når vi ikke helt ved, hvad vi har i vente. Men jeg synes stadig godt, man kan argumentere for, at det her også er utrolig vigtigt for os som samfund hele tiden at tilvejebringe ny viden og ny erkendelse, der rækker ud over det kendte territorie. På Lima har jo udover åbenlys fokus på grundforskning, så har vi en forventning om, at det bliver grundlagsskabende, både i form af nye fænomener, ny forståelse, men også på den side, hvor vi taler om uddannelse og træning af nye forskere, uddannelse af nye ingeniører, der kan være med til at sikre, at hele den udvikling, når vi taler om kvanteteknologi, den også rent faktisk får det momentum, den skal have. Og lige nu taler alle selvfølgelig om kvantecomputer. Jeg er overbevist om, at når man taler om kvanteteknologi, så er vi måske stadig til gode at se nogle af de endnu mere fascinerende ting, som vi ikke engang nu kender konturerne af, men som jeg er helt sikker på vil manifestere sig også på længere sigt.